Velkommen til Skolenews. I dag ser vi nærmere på bandekrigen i København. Vi starter med at se på, hvordan bandekrigen startede. En nævefight på gaden mellem to unge mænd, der havde haft den samme kæreste. Så banalt startede den igangværende væbnede bandekrig i København. Siden da er konflikten eskaleret, og der skete flere dødsfald. Det første tegn på bandekrig ser vi den 14. august 2008, da Osman Nuridogan blev skudt i Tingbjerg. Den 16. august blev en 32-årig mand ramt i benet af en kugle uden for en shawarma-bar på Nørrebro. Den 24. august blev der skudt ca. 8 skud mod en lejlighed i Brøndshøj, hvor 6-8 mennesker blev festet. Ingen blev dog ramt, da kuglerne gik gennem uden og op i loftet. Den 14. september blev 2 personer ramt af skud affyret fra 2 forbikørende biler, og mindst 9 skud blev affyret. Derefter er det kun gået i samme retning. Flere skudepisoder, flere sårede og flere dødsfald. I USA er der mange bander og bandekrige. Nogle få steder kaldes vejene lovløse, på grund af at selv politiet ikke kan styre banderne. Det er desværre en af de ting, som ingen steder hører til, og så er mange amerikanere trætte af denne udvikling. I København er der også begyndt at danne små og store bander. Der har selvfølgelig altid været bander i Danmark, men slet ikke så mange og så store, som de er i dag. Det er en uhyggelig udvikling i den forkerte retning. Set med store øjne startede den store bandekrig, som raser i Københavns gader lige nu på grund af stoffer. De bander, der er i krig, er Hells Angels samt AK81 og indvandrerne, som kæmper om, hvem der skal have magten over hashmarkedet i København. Så mange politikere siger, fjern stofferne fra gaden, og bandekrigene stopper. I bandekrigen er der blandt andet indblandet Bandidos, Black Cobra samt Hells Angels og deres støttegruppe AK81. Når man så spørger politiet om, hvordan vi skal stoppe bandekrigen, svarer de sådan. Hvis vi vil stoppe bandekrigen, skal vi have stoppet det store narkotikasalg, der er i gang. Den anden mulighed, som vi er i gang med at klare allerede, er at finde bandernes chefer. Det kan desværre komme til at tage noget tid, eftersom vi ikke ved, hvor de er eller hvem de er. Det sværeste for tiden er, at banderne ikke må få for meget magt over de andre. Det blev udtalt af en af politikommissærerne i København. Københavns politi har indført visitationszone på Nørrebro og Christianshavn. Det minder om udgangsforbudene under 2. verdenskrig, mener politikerne. Den visitationszone, som Københavns politi i weekenden indførte på Nørrebro og Christianshavn, møder skarp kritik fra de københavnske politikere. Frem til næste mandag morgen har Københavns politi ret til uden mistanke at kropvisitere enhver, der opholder sig på Nørrebro eller Christianshavn. Medlem af borgerrepræsentationen Finn Godaski finder politiets fremfærd dybt kritisabel. Efter 2 måneder er nu slut med en særlig visitationszone i bymidten i Odense, hvor politiet uden særlig grund kan kropsvisitere folk for våben. Det skriver Fyns Stiftstidende. Vi indførte zonen på baggrund af et drabsforsøg med kniv i centrum af byen, og siden dengang har der ikke været overfald med våben. Samtidig har vi den seneste måned, hvor vi forlængede visitationszonen, kun fundet et enkelt baseballbat, så nu mener vi ikke, at der er grundlag for at opretholde den, siger chefpolitiinspektør i Fyns Politi, Michael Flemming Rasmussen. Dette kort bag mig viser, hvor visitationszonen gælder i København. Som vi kan se, starter den i Tingbjerg, går ud til Brøndshøj, Nørrebro, Valby, Østerbro, Indreby, Amager og slutter ved Tårnby. Velkommen til vejrudsigten mandag den 30. marts. Som vi kan se, så bliver der i dag stor chance for sol og let overskyet, og der vil også senere på dagen være mulighed for slud og sne. Vinden ligger på op til 8 meter i sekundet i nordøstlig retning. Temperaturen ligger
på cirka 5 grader, om natten ned til 0 grader.